god aften. Jeg er skolens tandepædagog. Se, når børnene starter i skolen, så er det meget vigtigt, at de kan tisse det ind. For ellers kan man jo ikke høre, hvad de siger. Og her er det, at jeg, som tandepædagog, kommer ind i bindet. Se, når børnene, eleverne, kommer gående til skolen med deres aske i hånden, ender på cyklen med asken på banasebageren. Se, så tænker de måske ikke på, at de skal hen og snakke. Og se, så er det jo sådan, at der er nogen, der kan bruge sproget mere elefant end som andre. Kan. Jeg tager en liten asmand. Hvordan er det så med udtagen? Nogle tager forkert. Andre afender snubbelserne. Og så er der nogen, som bruger ordvendt omstilling. Og det er jo ikke så godt. Jeg tager en lidt vaskna. Det sprog, som tørnene baller i de små snart. Se, det vil synes finde dem resten af livet. Så mit arbejde, som tagen gætter på, er vanturen i nok naskelig. Og spandmørs går med sig selv. Godt for man bør det. Svaret er, for skørnenes spyld. Hvad tager ikke man gær? Hvad mørnene tør er nogle anekøvelser. Hvor tykker på sand gansterning af tagbogenkarboner og nasodinskovfydninger er og randstændig fuldrigtig er. Og fændrene. Og fændrene er anden, som rappede ud, din gamle knær. Og hæt op ind i bedusk, når I hjemme kom. Gat.